Den måde, jeg har valgt at tage min kultur til mig og være sådan stolt ejer af den, det er at søge inspirationer i NKA's samlinger og simpelthen få de her mønstre, som er syet ind i tøj og på skin genstande og få dem tatoveret på min hud. Fordi at det var måden kvinderne de arbejdede på dengang, det var med nål og tråd, og det har jeg valgt, at det vil jeg også have på min krop. Jeg tror, at for at være med i en konkurrence, som Bayezid er, skal du være en forsker, som brænder for dit felt, og du skal have noget på hjertet. Og jeg tror, at det bliver en hård konkurrence, fordi at alle finalisterne er super tændte på det, de gør. Så det bliver en spændende konkurrence at være med i.